skrive en lille sådan, opdatering på dig efter en rigtig fin sæsonstart for dig personligt i hvert fald. Hvordan har du selv oplevet? Ja, ja. Jamen det har været super fint med en masse spilletid her de sidste 6-7 kampe nu, så jeg har oplevet det som om, at jeg er kommet i bedre og bedre form, og den kontinuitet, jeg ligesom har fået ved at spille meget i de sidste kampe, jamen det har været super gavnligt for mit spil, så det er klart, at det har været positivt set med egne briller. Så nu skal resultaterne forhåbentlig også sådan set over en bred kamp blive lidt bedre. Hvad er det for en udvikling, du har skulle gå igennem i Brøndby? Jeg tror også, at du har sagt det før, det her med, at du vil også gerne have sat et større præg på det sidste år, men nu ser det ud til, at det kommer. Ja, det er klart, at nogle gange er det måske nogle små ting, der lige skal til, og en god kamp kan nogle gange give lidt selvtillid og flytte lidt, og så jeg kom ind mod... Jeg mener min periode, hvor jeg har startet inden de sidste seneste par kampe, startede mod OB der på hjemmebane, hvor jeg leverede en fin præstation, og det er nogle gange det, der skal til som fodboldspiller, at man måske lige tør gøre de ting, som man er god til i højere grad. Så ja, jeg synes, der er blevet lagt fint på her hen over den seneste periode, men sådan skulle det også godt være, fordi jeg er også selvfølgelig selv bevidst om, at det ikke havde været godt nok i sidste sæson. Men det har også været en ny position, du har skulle lære, en ny holdkammerat og sådan noget. Kan du tage lidt med ind i den der proces? Altså, hvor meget betyder det der med, når man er vant til at gøre det på en måde, og skal gøre det på en anden måde lige pludselig? Ja, det er klart, at jeg vil sige, sådan lige da jeg kom, der spillede vi utrolig meget direkte. Vi havde uger op foran, som der blev spillet utrolig meget efter. Det er jo klart, når man har en spiller med de kvaliteter, så søger man dem også meget i spillet, og det er jo klart, at der havde midtbanen måske ikke den samme rolle, som de har nu. Jeg føler, man kommer lidt mere på bolden inde i midten, og der går lidt mere spil igennem vores midtbane, så det er klart, at det har måske også været gavnligt for mit spil, kan man sige. Men ja, ellers så det er nok nogle af de ting, der ligesom har gjort, at jeg måske er blevet sat lidt mere i scene. Og hvor meget betyder selvtillid i sådan noget her? Nej, det er klart, det betyder også meget. Det der med, at du får de der succesoplevelser i kampene, jamen det er klart, at det betyder meget som fodboldspiller, at man måske lige tør tage den ekstra berøring og har den der ro i maven, når du ligesom skal lave dine ting og modtage bolden. Så det er klart, at det betyder en hel del, og når man har været i sådan lidt bumpet forløb, så begynder det måske også at sætte sit præg på den del. Så det er klart, at nu efter noget kontinuitet og nogle flere kampe, så er der selvfølgelig blevet bygget på der for mit eget vedkommende. Ja. Og forholdet, altså nu har du spillet sammen med Wallis og Vass inden centralt her de sidste par kampe. Mm. Hvad er det, I lige mangler altså som hold, for at resultaterne også begynder at komme? Ja, det er jo nok den der sidste skarphed, effektivitet. Nu har vi trænet en lidt ny måde at spille på, siden vi har fået de her sidste to nye spillere. Og har vel fået point i alle kampene siden der, kan man sige, men det er klart, at vi mangler lige at få puttet den sidste ind, og få også, så har der også været nogle kampe, hvor vi måske har manglet lidt sådan relationerne og skabe de der sidste chancer, når vi kommer op på den sidste tredjedel, men når man ser Superligaen lige pt, så er det jo nærmest 50-50 kamp alle sammen, så når man, altså det handler meget om effektiviteten og få scoret, når man har chancen, ikke? Det synes jeg, man ser i mange af kampene, fordi at hvis du så også kommer foran, jamen så er det klart, at så skal det andet hold også satse lidt mere, så det første mål er tit afgørende i de her Superliga-kamp lige pt, som er meget 50-50. Ja. Og vi kendte dig jo i Randers som en spiller, der har lavet rigtig mange målpoint. Nu har du fået en lidt anden rolle, ligger måske lidt mere tilbage på banen i Brøndby. Hvordan vil du sådan sammenligne den Mathias Greve, der spillede i Randers, og den, der spiller i Brøndby nu? Ja, det er klart, at der er lidt flere, måske et lidt mere defensivt udgangspunkt. Så det er klart, at jeg skal måske i højere grad være med til at sætte spillet, hvor i Randers, der var det måske mere mig, der modtog bolden på den sidste tredjedel, og ligesom skulle skabe tingene derfra. Men det er klart, at det er selvfølgelig også, nu har jeg fået nogle kampe nu her, og det er selvfølgelig også noget, jeg skal bygge på. Jeg er nødt til at lave nogle flere mål og assist. Det skal man, når man spiller midtbanespiller i Brøndby. Så selvom mit udgangspunkt er lidt mere defensivt, så håber jeg også, at jeg kan bidrage på den del.
Flere derbymål. Flere derbymål, det kan vi godt lide herude, det ved jeg. Så. Mathias Græn. Ja, lige præcis. Altså, har du lært ham at sige det ordentligt, eller hvad? Ja, men han arbejder lidt, han arbejder lidt på det hver dag, men ja, han er lidt umulig ham der, så vi arbejder med ham. Og Kasper Wallis. Ja, ja, Kasper også, ja. Så. Men lige her til sidst, Greve, så har I Lyngby på søndag. Hvad forventer du af jeres hold i den kamp? Jeg forventer, at vi kommer ud med et aggressivt udtryk, og vi kommer ud og vil sætte os på kampen. Det er en must-win-kamp på alle måder, når vi kigger på tabellen, modstandere osv. Selvom Lyngby også har spillet nogle fornuftige kampe, og måske heller ikke, eller ikke har fået de point, som de har spillet til, så er det en kamp, vi skal gå ud og sætte os på. Og se om vi ikke kan hvad hedder det få et aggressivt udtryk. Fedt. Tak for det. Det er ondt.